Altså begrebet humor er jo helt umuligt at diskutere, fordi det er meget svært at beskrive. Både hvordan man opfatter humor, og hvad man synes, der er sjovt, men også hvad den enkelte skuespillers evne til at skabe en skæg figur. Og det er altså at finde en eller anden original skævhed i hver enkelt menneske, så det er ikke noget generelt. Jeg prøver at møde hver enkelt skuespiller, og så har vi hver vores dialog omkring det. For eksempel så siger jeg, at når du laver komedier som Holberg, så skal du spille på 130%. Jeg er kapabel, Jeppe Berg, at ramse hele det latinske sprog op på en gang, og det er som følger. Og så beskriver jeg for eksempel Fawlty Towers med John Cleese som et godt eksempel på, hvor stor man skal spille, for at alt kan blive store katastrofer, eller store sejre, eller dyb had, eller ægte frygt, eller klar kærlighed med det samme. Så der er sådan nogle grundregler for, hvordan man kommer forbi at spille en onsdag eftermiddag i en stue, som er rigtig kedelig på scenen, og så op og så skærpe omstændighederne, så det bliver sjovt. Alle ord kan henføres til 8 ting, ja. Som er nomen, ja. Pronomen, verbum, ja. Ad hoc, ad libitum. Måden, jeg har valgt at lave forestillingen på, er at honorere den tanke, Holberg har omkring hans teater. Det er en satire, det er et koncentrat. Og på Holbergs tid var der ikke nogen fjerde væg mellem publikum og scenen. Det blev først opfundet langt senere med realisterne, med Tjekov og Ibsen og Strindberg. I Holbergs tid, så var det en rampe, der oplyste sig, og vi kunne diskutere direkte med publikum, ligesom stand-up-komikerne gør nu. Det bliver der ikke noget af. Jeg nedværdiger ikke mig selv til at prædike herude på landet. Det er hårdt at lave komedier. Det er næsten hårdere end at lave klassiske store tragedier, fordi det er ikke sjovt at lave det. Det er hårdt arbejde at lave det, og bliver forhåbentlig rigtig sjovt at spille det, og sjovt at se på.